Hej, jeg hedder Gurli Søstrøm, og om knap 2 måneder, så bliver jeg 76. Jeg startede hernede på grund af, at jeg har en gammel meniskeskade. Forløbet her har været rigtig godt, og dem, der har trænet mig hernede, har været dygtige og rigtig søde og har hjulpet mig igennem. Det var lidt svært til at begynde med, synes jeg, hvad det var for noget, men de har været så søde og gode, så det har været det hele værd. Jeg har fået det ud af det, at nu er jeg startet på min sportsdans igen. Jeg var jo spændt på, når jeg startede hernede, om det kunne reparere mit knæ. Men jeg må sige, at det har levet op til sine forventninger. Det var jo med lidt blandede følelser, jeg startede hernede, for jeg tænkte, kan det nu også med? Det har det gjort fuldt ud. Jeg har været rigtig glad for det. Hvis andre har brug for at få trænet deres knæ op, eller hvad de ellers skal have og skal vandre, så vil jeg stærkt anbefale at gå til Katsu Fitness. Det er det bedste, der er hit.